Jeg er kaninen, og velkommen til den her video. I dag så skal vi lave en gymnastik-challenge, og vi har sådan nogle sædler her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Ja, i en skål, fordi vi skal... Skal jeg forklare det? Ja, det må Hver gang man trækker en sædel, nu trækker jeg bare for sjov, så trækker jeg den her, så trækker den, åbner den, så står der kraft, og så skal jeg så lave det på trampolinen, imens hun filmer. Ja. Så ja. Og der er bare nogle ting, som vi kan. Lad os egentlig bare se at komme i gang med den her video. Jeg trækker den her, og jeg fik så kraft. Det var den, du lige havde taget. Er du gang? Ja. Undskyld, hvis jeg nogle gange kommer sådan en i Sines hoved, det er fordi, der er sådan en pind der. Ja, du ved. Dem her. De der trampolinpinde der. Ja, dem der, som der er alle. Det er vildt godt vejr. Ja. Faktisk. Salto-ben. Så jeg skal lande på benet i en salto. Ja. Jeg trækker lige en sædel. Okay, skal vi... Salto-ben igen, men det er ikke fordi hun lige har lagt den i, det er fordi at vi har lavet flere. Så jeg skal lave salto-ben, og det er sådan, ja, det gør jeg nu. Så. Ja. Kold bedre. Nej, det var svært. Meget svært, jeg var lige ved at dø. Ja. Det var sådan. Okay, så tager jeg en, og det er den her, og det er ståkraft, altså hvor jeg står stille og laver kraftspring. Så. Salto-ben. Nu har vi fået den 3 gange, kan vi så ikke smide dem væk? Jo, så bare smid sådan der. Sådan der. Ja. Godt. Nu må jeg gøre det igen. Salto. Woo! Oh, shit. Og det er værmøllekraft, altså ja, så det skal jeg bare lave. Jeg fik den salto-ben. Knæsalto numse. Altså det betyder, at hun skal lave en knæsalto og så lande på numsen. Okay, no, den er i gang. så I take, okay, jeg tager bare en ikke, tror jeg. Okay, her der er rev. Den er mega nem. Så ja, nu skal jeg bare lave... Nej, du putter den bare der. Ja, okay, nu skal jeg bare lave rev. Tager de ind, og der står bare rani. Woohoo! Det elsker jeg. Yep. Så ja. Åh, shit, du var tæt på, mand. Salto numse, så det vil sige, at jeg skal lande på numsen i en salto. Ja. Med vilje. Ej, oh my god, det er sådan lang tid siden. Okay, hvordan skal man gøre det med vilje? Sådan der. Ja. åbenbart. Okay. Og jeg fik Ariel. Knæsalto. Ja. Det ligger lige Det må her. du ikke lave. Vi lægger dem altså bare, det vil sammen ikke i igen. Men hvad hedder det? Jeg kan ikke lande på benet i en knæsalto, så Ja. det kommer bare til at være ligesom knæsalto numse. Ja. Men hun kan også bare lave en knæsalto også bag. Altså, du ved, rigtig skulle jeg lande på benene, som I får se lige om lidt. Men det kan jeg ikke, så jeg gør bare sådan her. Så nu ser jeg sige, man rigtig skal gøre. Ja. Okay. Min tur. Træk på. Jeg trækker en sæd. Okay. Det er flere araber. Den er god til det, sjovt. Ja. Så den vil jeg lave nu. Stor salto. Okay. Og jeg kan ikke lande på benene. Ja. Værmølle. Nej. Elegant. Ja, I know, den er skæv. Ja. Det er sgu lige meget. Den kikse. Nej. Salto numse. Den har Det jeg. er faktisk ubehageligt, man sådan skal lave noget, hvor man gør det forkert med viljeagtigt. Sådan lidt. Mine too. Sædel. Det er kraftspring. Ja, ligesom lidt det, jeg lavede i starten. Det er Sines. Ja, stop i. Rev. Har jeg også haft før. Man kan slet ikke se dig. Nej, det ved jeg ikke. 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 Jeg er en kanin. Jeg kan, du skal ikke kvæle kaninen. That's a... Salto-ben. Kanin. Salto-ben. Så, let's go. Politikken i for alle i nederen. Okay, der er kun 3 tilbage, så det virker nok ikke at ryste, men okay.
hare. Vi har da ikke haft den før. Så skal jeg lægge den ned, sådan du stuer. Okay, det er lige meget. Sådan kan jeg bare blive ved. Ja, så Sara. Det er godt. Den her. Saltoben. Yes. Sådan. Så ser den sidste, som er sjov nok, er støvkraft. Yes. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Vi håber rigtig meget, at I vil like, og at I vil abonnere vores kanal. Eller det er så ikke mig og Sines kanal, men det er mig og Grisens kanal. Skråstreg Molly. Så jeg håber, I vil abonnere og like, og så gerne skrive noget i kommentaren. Enten videoidéer, eller bare jeres mening, eller sådan konstruktiv kritik. Altså, vi kan selvfølgelig ikke lave salto og sådan noget. Eller vi kan selvfølgelig ikke lave baglæns salto. Vi siger Bye bye.